Jeg betalte en fremmed 400 kroner for at bygge mig i Minecraft ud fra det her billede, og det her, det er resultatet. Okay. Hvorfor popper min øjne mega mærkeligt ud af skallen på mig? Hvorfor er min numse fladere end en bordplade? Hvorfor kan jeg ikke få min penge tilbage?